I denne her video vil jeg gerne udlede Keplers tredje lov for en cirkelformet planetbane. Og jeg har for en ordens skyld lige skrevet Keplers tredje lov op. Og det er jo så, den gælder jo for vilkårlige ellipseformede planetbaner. Der gælder, at omløbstiden i anden, divideret med den halve store akse i tredje, at det er den samme konstant for alle planeterne i solsystemet. Og det vil vi gerne vise for det specialtilfælde, at det her det ikke er en ellipseformet bane, men det er en cirkelformet bane. En cirkel er jo en særlig pæn type ellipse. Okay, godt. Så jeg har tegnet, jeg har skitseret tingene hernede i rødt. Og den første byggeklods, vi skal have fat i, det er Newtons gravitationslov. Og hvad siger Newtons gravitationslov? Jo, den siger, at hvis vi har to masser, og det har vi jo her, vi har en sol med massen store m, og vi har en planet med massen lille m, og de to masser befinder sig med afstanden r, så siger den, at de påvirker hinanden med en tyngdekraft. Så hvis vi nu kigger på kraften, der virker på planeten, så virker der jo en kraft på planeten fra solen. Vi tegner her. På grund af tyngdekraften. Og størrelsen på den der tyngdekraft, eller gravitationskraft, den er givet ved en eller anden konstant, Newtons gravitationskonstant, store g, og så gange lille m, massen af planeten, gange massen af solen, divideret med r i anden. Og den konstant, kaldes som sagt Newtons gravitationskonstant, og er lige med 6,67 gange 10 minus 11, Newton gange meter i anden per kilogram i anden. Det er ikke, fordi det er så vigtigt. Den næste byggeklods, vi skal have, det er Newtons anden lov. Og hvad siger Newtons anden lov? Den siger, at masse gange acceleration er lige med den resulterende kraft. Men hvis jeg nu kigger op på min planet herop, så kan vi se, at den eneste kraft, der virker på planeten, det er jo gravitationskraften fra solen. Det vil sige, at den resulterende kraft, det må være Fg. Det betyder jo, at accelerationen, det er jo så lige med gravitationskraften divideret med massen af planeten. Og så kan vi jo skrive ind, hvad Fg er. Det er jo store g gange lille m gange store m divideret med. Og så skal vi huske at dividere med lille m, fordi det står der jo her. Og så gange r i anden også forneden. Og der kan vi jo se, at massen går ud med massen. Og det betyder jo, at accelerationen er lige med g gange m, store m gange solens masse, divideret med radius i cirklen i planetbanen i anden. Og hvis jeg gerne vil tegne den der acceleration ind her, så peger den jo altså i samme retning som kraften. Godt. Det var vores byggeklods nummer 2. Den tredje byggeklods, vi har, det er, at vores planet heroppe, den bevæger sig med en konstant hastighed. Så den bevæger sig med en konstant hastighed rundt i planetbanen. Hvorfor gør den det? Det gør den, fordi at Keplers anden lov siger jo, at hvis jeg nu tog det her areal her i et bestemt tidsrum, og jeg tog det samme tidsrum og kiggede på arealet her, så vil de to arealer være lige store. Men det betyder jo så, at hvis planeten er, om planeten er her, eller om den er her, så må den bevæge sig med samme fart. Så planeten bevæger sig rundt i en cirkelformet bane med konstant hastighed. Det kalder man en jævn cirkelbevægelse. Og det gode ved, at vi har en jævn cirkelbevægelse, det er, at man kan vise rent matematisk, at accelerationen i sådan en jævn cirkelbevægelse, det er lige med hastigheden i anden divideret med radius i cirklen. Og vi kender jo accelerationen allerede, fordi den har vi jo op fra 2. Så det vil sige, at hvis vi kombinerer accelerationen fra 2'eren med den for jævn cirkelbevægelse, så får man jo, at g gange m divideret med r i anden er lige med v i anden over r. Og så har jeg lyst til bare for sjov at dividere med r på begge sider, så får vi jo r i tredje her, og så får vi v i anden divideret med r i anden her.
Den sidste byggeklods er, at vi skal have indført omløbstiden T. Og hvordan gør vi det? Jo, vi kigger på hastigheden V, af planetens hastighed. Og den hastighed må være omkredsen af cirklen, divideret med, hvor lang tid det tager at gennemløbe cirklen fra planeten, det vil sige omløbstiden. Så det er det, jeg har skrevet her. Og vi kender jo sådan set godt omkredsen af en cirkel. Det er jo 2 pi gange radius. Og omløbstiden, det er jo den, vi har kaldt for store T. Så nu har vi omløbstiden i spil. Så gør jeg lige det, at jeg dividerer med radius på begge sider. Så står der V over R er lige med 2 pi over T. Og så sætter jeg, fordi jeg kigger herop og ser, okay, der står noget med V i anden over R i anden, så det kunne måske være meget fint at få noget med V i anden over R i anden her. Så det vil sige, så sætter jeg den der i anden, så skal jeg jo også sætte den her i anden. Så hvad betyder det? Det betyder, at V i anden over R i anden, det må være lige med 2 pi i anden, det er jo 2 i anden, det er 4, ikke? Og så 4 pi i anden, divideret med T i anden. Okay, så nu har jeg V i anden fra 3'eren. Det her var 3'eren, ikke? Og det er jo det samme som V. Jeg har V i anden over R i anden fra 3'eren, og det må jo være det samme som V i anden over R i anden hernede fra 4'eren. Så jeg sætter de to ligninger til at være lige med hinanden. Så det er jo så store G gange solens masse divideret med R i tredje. Det er så lige med 4 pi i anden divideret med t i anden. Og så er det bare et spørgsmål om at... Så ganger jeg med omløbstiden i anden på begge sider. Så der står g gange m gange t i anden. Gør vi det langsomt. Og så bagefter dividerer jeg med g, store g gange store m. Og så ser jeg, at jeg får denne her form frem. Hvis vi kigger, så det her led herover, det afhænger kun af solens masse store m. Så det her led, det er konstant for alle planeter, der kredser rundt om solen. Og hvad er radius i en cirkel? Ja, det er jo præcis den halve store akse i cirklen. Altså en cirkel er jo bare en særlig pæn ellipse. Og storaksen, det er jo diameteren, så radius, det er jo den halve diameter, så det er den halve store akse. Så det, jeg har vist her, det er jo præcis Keplers tredje lov. I det specialtilfælde, at vi har en cirkelformet planetbane.